Tirsdag den 8. marts inviterede Fredericia Kommune til informationsmøde om, hvad der er af muligheder for at hjælpe de ukrainske flygtninge, der kommer til Fredericia. Vi står her på bagtæppe af, at Putin jo på allermest brutale vis har invaderet et europæisk land. Og vi ser jo de billeder i tv alle sammen med, ja, undskyld, jeg bliver så malerisk, men med børn, der ligger i gaderne. Det er klart, at det gør indtryk, og det stiller jo også over for nogle opgaver sammen. Det er sådan en række frivillige foreninger og enkelte personer, der har kontaktet kommunen på forskellige sæt og vis, hvordan kan jeg hjælpe ud i det her. Det har været så stærkt at opleve den handlelyst og virke, der har været i befolkningen og i de frivillige civilsamfund i Fredericia. Det har så betydet, at vi har tænkt, at nu vil vi gerne indkalde til sådan en informationsmøde, hvor vi ligesom allerede kan starte godt op nu her. Kommunen kan fortælle lidt om de centrale udmeldinger, vi får. Vi er jo ligesom på en eller anden måde flaskehalsen, eller det er i hvert fald trakten ind i informationer fra central hold af. Og så er der jo masser af mennesker, der gerne vil hjælpe. Og de sidder herinde lige nu og deltager i et informations- og dialogmøde om, hvordan kan vi komme godt i gang. Det her, det er første af rigtig mange. Jeg tror ikke, der er nogen af os, der sådan tror bare lige med at det bliver kortvarigt, det der foregår i Ukraine. Det er jo helt forfærdelige billeder, vi ser alle sammen. Og vi er simpelthen nødt til at få lavet sådan så, at vi byder rigtig godt velkommen til de flygtninge, der kommer. Man skal tænke på, det som vi andre, vi bare har, vi har set i tv, der kommer nogle mennesker herop, der har det ikke bare fra tv af, men har det fra nethænden af, for de har oplevet det der. De kommer herop nu, voksne, børn og ældre. De skulle have en god velkomst her i Fredericia. Og med alt det, der er brug for, så skal vi jo stå klar til at hjælpe mennesker i nød, som det her er. En af dem, der var mødt op til informationsmødet, det var udviklingskonsulent Claus Dam Tolstrup fra Røde Kors. Heldigvis kan vi da bidrage med meget, og vi kan da sammen med alle de andre organisationer og foreninger bidrage med endnu mere. Altså der tror jeg da på, at 1+1 det giver mere end 2. Helt konkret, der har vi jo nogle tiltag i Røde Kors, hvor man for eksempel kan melde sig allerede nu på vores hjemmeside til det, der hedder Parat Hjælpenetværket, hvor man som individ kan melde sig til opgaver, der måtte opstå. Ellers så er vi meget på, at lige nu der er det Fredericia, der også har bolden og koordinerer det her, og så rækker de ud til os som organisation og som frivillig organisation, og så vil vi selvfølgelig byde ind alt det, vi overhovedet formår, når det kommer til de konkrete opgaveløsninger. Lige nu der befinder vi os alle sammen i et vakuum, og ikke mindst de stakkels ukrainer, som jo kommer til landet lige nu og ind til, som vi også hører herinde i oplægget, indtil særloven er vedtaget formodentlig næste uge, der danser vi alle sammen sådan lidt en limbo. Og Fredericias borgmester Sten Vrist mener der også, at der er meget, der kan gøres for de ukrainske flygtninge. Jamen det kan være mange, der meget. Altså lige fra det der med at være en god en bare at snakke med. Og også til at facilitere. Vi ved jo ikke endnu. Vi ved bare, at vi har været bedt om at udpege, hvor kan vi givetvis indkvartere hen. Der har vi så peget på 3 lokationer i Fredericia af staten, så vi meldt det ind. Om de kommer til at bo der, eller hvordan det bliver, det ved vi ikke nu. Men der kan være masser, der skal hjælpes med altså i sådan en bebyggelse, ikke? Hvor der er mad og alt muligt. Det finder vi ud af, når vi kommer. Lige nu der handler det om, at vi får kanaliseret kræfterne sammen. Sådan så at alle dem, der gerne vil, kan, at de handler i samme retning. Vi er jo vidt forgrenet på den måde, at vi Danmark over har 202 lokale afdelinger, hvor der er dybt engagerede frivillige den dag i dag, som rækker helt ud i kapillærerne, helt ud i de små landsbysamfund også. Så også når vi formodentlig ser at ukrainerne skal til at bo forskellige steder, og også alle mulige steder i Danmark, så vil vi også kunne række ud derude, som sagt, helt ude i kapillærerne. Og det tror jeg er vigtigt i forhold til at yde en indsats. Fordi det er nogle meget sårbare mennesker, der dukker op nu. Er vi gearet til det? Det skal vi være. Det her det er ikke en kan-opgave, vi står i. Vi står i en skal-opgave. Europa er i krig. Jeg synes, vi har en medmenneskelig forpligtelse til at tage godt imod. Og ja, der kommer til at komme mange flygtninge. Det gør der også til Fredericia. Jeg tænker, at når man går en gade bagud her, så vil man kunne læse, hvor der står byen for alle graveret ned i. Hvis ikke det er nu her, vi støver det byslogan af, så ved jeg ikke, når vi skal gøre det. Jeg synes, det kalder på, at vi tager rigtig godt imod de ukrainer, der er udsat for de allermest forfærdelige, brutale handlinger fra Putin og Ruslands side.